Nå. Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave 24 timer challenge inde på SMS, og de lukker om... What the heck? 4 timer. Der er åben. 4 minutter. What? Der er åben. Fuck. Nå, men ja, vi vil i hvert fald gøre tingene klar. De ligger lige derhenne. Så vi vil gøre tingene klar, og så vil vi finde et sted, hvor vi skal være i 24 timer. Så ja. Vi opdaterer. Det er virkelig nøje om det her. Altså, vi har lige set en mand, der går derhen. Fuck, jeg har nøje på. Vi har... Jeg har partypølser! Jeg har Skittles! Skal lige pakke. Jeg har challenges. Vi har skal chili sauce. Citronsaft, lime og jeg tog bare smør. Hvidløgs smør. Så alt og smid lige... den her ned. Challenge. Du. Du. Så mister du det. Hey. Jeg kommer hen nok. Er det boys? Nu. Så ja, vi vil sådan lige tage soveposerne ud. Yes. Så I skal lige se min challenge pose. Så, vi kan også spise pomfritter. Og så er der lidt af hvert. Tandpasta. Og Elias tror, han har glemt tandbørste. Så det er i hvert fald rib, Elias. Og party sticks. Så ja, vi opdaterer. Vi har sådan læst på deres side, at der kommer vagter, så... Men det har ikke været et optimalt sted. Jo. Der går ham der, jeg tror det er ham der ejer det, han går søst lige hernede, så... Ja, det bliver virkelig nøjere. Og så skal vi lige have sådan en her lille bitte kyllingepølse her. Altså, der er nogen, der siger, at man bliver ret fest af dem. Mm. Party! Sætter du bag det kyllingepølser? Nej, okay. Party pølser! Og jeg så en bil, der kom. Det var sgu en hel. Der er vildt nu! Ja. Fuck! Vi har lige fundet en maskine. Sådan en chokolademaskine. Også det er chokolade. Ja. Vi skal bare lige finde kopperne. Og der er bare jeg i pølsen. Okay, de har nogle kopper. Og ja, what the fuck. Skal vi ikke bare tage dem, dreng, og så lade dem være med at vide det? Dreng, det går ikke ned! Nej, synes du godt? Nej, det er ikke nogen. Lad være. Jeg tror faktisk, det kommer. Hvad fuck? What was scary? Altså... Min tur. What? Jeg har aldrig set sådan en. Okay, jeg skal i hvert fald have en... Står der ikke mælk der? Jo. Ja, der står mælk. Chokolademælk. Åh! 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 Jeg kan få både chokolade og mælk i. Åh, det skal jeg have! Og så lidt vand. Ja, vi sidder lige her. Og vi har en perfekt udsigt. Jeg ser, om der kommer nogen. Og det er mærkeligt, at det bare virker bare sådan... Og hvad er klokken? Er I nogen telefon? Ja, vi starter. Hvad tid starter den vi? Den er... Vi har været her en times tid, 2 timer. Den er... 5 prøv lige at se. Den er 25 er. Minutter i ja, to. Ja, kan du lige vise? Det er klokken er det. Vi skal være her indtil den står på 12 igen. Vi har været en time, så... Ja, næsten 2 timer, så... Skål! Har I ikke lavet... Kan I ikke lige pause videoen, og så... Kan I et eller andet tage noget vand, eller noget cola, eller noget? Så skåler vi lige! Ja. Skål! Skål! Så skal vi finde en knude. Hey, hvad med deroppe? Okay, der er en der. Er jeg jo blind, eller hvad? Jeg kan smule løbe. Ja, og hvis der kommer en bil, jeg sprinter op. Jeg hælder den nok lige der ud, men så sprinter jeg. Jeg tager den bare med. Jeg tager den bare med. Og så kukker sådan noget. One. Og så er det one, og så får du det i hovedet. Ja, det synes jeg var. Nej, vi skulle aldrig have gjort det her. Hvorfor? Okay. De kan se, at vi har brugt det. Nej, vi tager nu bare en vaske. Ja, men det er vi skulle aldrig have gjort det her. Det tager jo lang tid at drikke. Kæft, hvor vi dumme, mand. Nogle gange.
Nej, hvis vi laver ligesom... Hvis man propper noget ved at vand i, så bliver du kold. Kom, Julia, skole er faktisk vand i den. Okay. Kom, hente. Vi sidder her, så vil jeg lige ringe til... Jamen, vi sidder her og tænkte, hvad skal vi egentlig have at spise? Så tænkte vi, pizza og durum. Vores kameramand, han er lige på toilettet, så det er rip. Ja. Så vi bestiller... Jeg skal have en durum. Hvad skal du have? Jeg tror bare... Skal det ikke bare være 4 gange durum og en pizza? Ja, Krigo ønsker så kan vi dele en pizza. Krigo, han vil gerne have en pizza. Ja, Krigo vil gerne have en pizza. Ja, så vi finder lige ud af noget, så... Ja. De har haft... Jeg ringer nu. De har lukket for 11 minutter siden. Ja, så jeg ringer nu til pizzamanden. Så ja. Ja, hallo? Jeg vil gerne bestille noget mad. Jeg vil gerne have 3 gange durum. Med ekstra chili. Og så vil jeg også gerne have en pizza. Med pepperoni. Og skinke. Skinke. 100 kilo. Ost. Og så... Nej, jeg vil faktisk gerne også have lidt mozzarella på. Kan I give mig 100 kilo mozzarella på? Og så... og så 100 burger, 100 cheeseburger. Gør det alligevel. Bare køb den på McDonald's, så giver vi penge. Og så hvis det ikke tager under 5 minutter, så savsøger jeg. Og så kommer jeg hen og haver hele jeres butik og skyder jer alle sammen. Og så husk lige at se din prank. Ja. Hej hej. Prank. Prank, ja. Jeg kommer da lige på. Okay, ja. Ja, vi ses om... milliardsekunder. Det der sker lige nu, det er det. Elias, han har lige drukket af vores kameramand. Det er min. Så, ja. Han er død. Kameramanden, kom. Nu, vi er lige opdateret, og klokken er, vi har været herinde i 40 minutter. Så er men det var en god prank på ham, der pizzamanden. Ja. Men han glemte at sige at høre adresse. Ja, det er sådan, jeg skal sove. Men vi bestiller faktisk pizza. Ja, men bare ikke lige nu, først til aften. Og så ser vi nøje. Men vi går lige ovenpå, så kan jeg vise jer i challenge, eller hvad for nogle challenges vi skal lave. Vi lige lave en challenge, drenge. Ja. Så ja. Citron challenge. Nej, vi skal lige op. Vi nu. Elias. Okay, den første challenge, det er for gammel hvidløgssmør. Og hvis der kommer nogen, så løber vi altså. Det er for gammel, det her. Forstår for. Jeg skal bare flytte med det der shit der. Har I ikke en tallerken? Kan I ikke finde en tallerken? Bare rød i alle skab, jeg ved heller ikke, hvor det er. Altså, de er virkelig nøjeren. Altså, det er, hedder SVS. Hvad hedder det nu? SVS. Værktøj eller sådan noget. Værktøj. Der. Kan du ikke nå dem? Du fandme også bruger på ordentligt. Jeg håber ikke lige meget falde. Sådan der til hver. Vi kan godt bruge to, også? Bare kun to. Nej, bare én. Ikke det, som bare kan få i den her. Fordi han er lidt, ja. Hvem er lidt? Jeg har fandme ikke noget. Jeg kan ikke bare spise lidt af den, man skal ikke spise den hele. Man er bare tage en bid af den. Hvem mindre du godt kan lide det, så... Jeg kan fandme ikke lide det, når det er for rådent. Seriøst, det er for... Det er et år for gammel. Nej, næsten. Næsten et år. Det er i marts. Udløb. Nej, det er udløb i oktober, tror jeg. Oktober. Den 20. oktober. Jeg har taget det her lille stykke. Nej, hallo, hvorfor tager I det på fingeren? Jeg skal fingre. Jeg skal ikke. 3. 2. 1. Nu. Go. Æh.
Kom ikke! Ja, jeg må ikke! Ja. Jeg skal klip! Nu. Wow! Ah! What the fuck? What? What? Den er lige knækket, den der. Den hang bare her. Og så knækkede den. Ja, kom, dreng. Let's what go. The fuck? What the fuck? What the fuck? Let's go, dreng. Den burde ikke hænge. Den burde ikke falde ned. Nej, hold tænken. Så burde den jo ikke falde ned. Okay. Ah. Og så har vi, også den her. Den så er det bare, hvor den er knækket. What? Den... What? Den er også knækket. Knækket. Nå. Yes. Så, ja. Det var lidt... Ja. What the fuck? Det... Der begynder sådan at komme lyde og alt muligt, ikke også, Chris? Mm. Der er lige før, der lød det, som om der var en, der lukkede en dør ind i sin bil. Vi filmer lige ned her. What? Der prøvede Chris at prank os. Så, ja. Fuck, det bliver nøjere nu. Okay, der er ikke nogen vagt derinde. Vi har lige tjekket hele rummet, så vi opdaterer. Hvad skal du gøre nu, Chris? Jeg skal passe den ned og ramme i den der røde, og så skal jeg lige have skridt bagefter. Når den er ramt. Hvis den overhovedet. Skal vi se? Hvis den overhovedet rammer den røde. Åh, skridt! Ja, det gør! Og så kaster jeg op, Er I klar? Er I klar til at se skridt? Er I klar igen? Skal lige gøre det igen. Der! Er I klar, nu rammer jeg den der jernpæle. Nu rundt nok alle mulige andre steder hen. Ja. Vi opdaterer lige om lidt, fordi at vi har været en time. Så helt alene. Så vi skal være hele natten helt alene. Ja. Elias, nej. Det kan være, der kommer vagt om natten. Så, ja. Så Elias, der skal kaste. Kan han køre det? Det kan dog. Elias er lige top. Hvad? Elias, fuck. Man kunne godt høre, at Elias sagde. Det er prank. Nej, han gjorde ikke. Hallo, han faldt sødvist ned. Elias faldt ned ad trappen. Hello, darkness, my friend. Nu sidder vi og spiser lidt chips. Ja. Og hører lidt musik. Så, ja. Der er ikke kommet nogen vagt her endnu. Hvad er klokken, Elias? Skal du ikke lige vise os den? Det? Ja, min mobil er den, vi hører musik på. Så. Den er 5 minutter over 3. Vi har været her cirka 2 timer. Ja. 5 minutter over 3 er den. De lukkede... Lukkede klokken 3. Lige da vi kom, nærmest blev lukket. Nej, de lukkede 30 minutter over 12. Så de lukkede halv i. Så vi har været her i... Snart 3,5 timer. Snart 2 timer. Nej, 2 timer. Ja. Nej, 1... Vi har snart været her i 2,5 time. Vi har faktisk været her i 2,5 time. Nej, vi har snart været her i 3 timer. Om 25 minutter. Så. Ja. God, der er ikke kommet nogen vagter endnu, så. Jeg håber fandme ikke, der kommer vagter. Så, ja. Ja, vi er opdateret. Okay, det der sker lige nu, det er, at vi lige har hørt en bil er kommet. Og vi ved ikke rigtigt, om der er kommet en bil. Jeg har lige været nede at tjekke. Vi har fucking nøje på lige nu. Vi sad og spillede kort, og så kom den. Eller ikke gjorde. Ja. Ja. Han var musikmand. Girl, skill, skill, skill. Wow. Undskyld, jeg har dårligt filmet det der. Ja, de har hele tiden holdt der. Så, ja. Det var sådan. Ja. Hvad er åbnet så? Det ved jeg ikke. Nå, men vi opdaterer. Okay, vi ville rigtig have spist, men så har vi bare presset saften ned i den her. Der er ikke særlig meget, men det skulle være ultra stærkt sådan en. Stærkt? Nej, surt. Det skulle være ultra stærkt. Sorry, sorry. Sorry, my friend. Ja, så er jeg klar? Skål. Nej. Kling. Og så husk at skåle med os. I behøver ikke den her gang. Hvis I vil, så må I gerne. 3, 2, 1. Okay. Det var også ikke særlig surt. Jeg glæder til chilisauce og citronsaft.
Jeg kan virkelig godt lide sure. Jeg kan virkelig godt lide sure ting. Jeg har ikke engang prøvet hele mit. Chris. Ja, inden der hvor den er skrællig også, der stod jeg sådan spiste den halvdel jeg skal over, så det der sagt tilbage stod jeg spiste. Jeg ved ikke, hvordan det kan være så surt. Ej, hallo, hvordan? Ej, det er så surt altså heller ikke. Ellers er jeg bare vildt god til sure ting. Skal vi snifte peber? Ej, vi skal ikke snifte. I lige sammen gerne. Nej, jeg vil ikke snifte. En god prank. Pranker kan jeg ikke. Okay. Spis salt. Spis salt. Du sender mig en prank. Hvad? Sender mig en prank? Nej, det var bare, om vi skulle lave sådan en prank en dag på en video. Som special. Vi er opdateret. Vi har lige, det lyder som om, der var nogen, der talte der ovenpå. Men vi ved det ikke rigtigt, fordi at... Fuck. Vi prøver at gå der lige så stille op. Det kan være, der kommer vagter, drenge. Det kan være, der er op der, og døren er åben. For fuck's sake, drenge. Der har ikke været nogen vagter endnu. Jeg er klar med kniven. Okay. Der er ikke været nogen endnu, vel? Nej. Okay. Falsk alarm. Nu vil jeg prøve at kaste den her ned i den røde kaster. Og det er first try. Good try. Hvad? Hvorfor en is kunne du godt lide, Chris? Nej, hallo. Chris, hvilken is var det, du godt kunne lide? Jeg kan godt lide filur, og jeg stripper op ad en mur. What up, drink? Fuck, jeg fik lige fingeren for. Undskyld. Der står ikke op. Der står pause. Pause? Jamen altså, jeg ved ikke, om det er den. Ja, vi skubber den der port der. Prøv. Hvad er det, stikker den? Det ved jeg sgu ikke. Så kommer det efter dig. Er I klar? Har du tryk i den? Elias, bliv tryk ned. Der står tryk, der står push. Push. Der står ikke pause. Der står skulle der push. Tryk på engelsk. Okay, så kommer du tryk. Tryk også med min finger. Så gør vi så det samme. Tryk. Så. Det ved du, hvor det er. Drenge! Lukken! Okay, drenge. Vi har lige set en vagt. Okay. Det er bare lidt vildt sjov, vi laver. Kræk!
Vi opdaterer. Okay. Jeg bruger da 1000 af. Der er lige kommet en vagt. Yes. Han kommer. Fuck. Nej, det er bare kræver. Altså, der er lige kommet en vagt ind ad døren dernede. Og han har lige lukket vinduerne, som vi tændte. Vi kan lige filme, at vi åbner, at de er lukket igen. Det er fucking nøjeren. Så kunne vi bare sove der været. Jeg ved sgu ikke, om vi gennemfører det. Tror I? Yeah. Vi kommer. Nå, ja, vi opdaterer sådan lige om lidt. Hvad er klokken? Vi bestiller snart pizza og durum. Så, ja. Hvad er klokken? Der, vi har lige hørt en lyd op klokken. Vi har været i 4 timer. Så mangler vi 20 timer for at gennemføre det. Ja, det bliver fandme hårdt. Ja, det bliver fandme hårdt. Vi er snart op for Chili Sauce Challenge. Ikke også? Ja. Men det er bare sådan på fint. What? Okay, vi er op til senere. Ja. Så nu vil jeg lige at tage dem. Alle dem her i munden. Det er sådan nogle her. Ja. Chris, jeg prøver den lige nu. Og der har ikke rigtig været nogen vagter her. Kan du lige se, hvad klokken er? Tag en telefon. Åh, min fødder! Min fødder. Den er. Klokken er? 17.46. 17.46. Vi har været her i 4 timer. Åh, min øjne! Vi vil snart fyre op for den. Og for helvede. Den Nej, det var skraldvåben. Vi vil snart fyre op for den fuck min fikker. Chris? Hvad er det, vi vil lige om lidt? I'm dying. Chris, hvad er det, vi vil lige om lidt? Jeg drikker det større end chili sauce. Og så er chili sauce ned i. Prøv at se. Der står chili sauce. Extreme. Ja, extreme. Extreme står der der. Extreme. Så, ja. Vi er oppe der. Ikke også, Chris? Vi skal prøve at tage Chris op herfra. Er du klar? Nej. Det kommer godt til at gå. Okay. Er du klar? Ja. Oh. Efter dig, Chris. Hvor hæv dig. Det var så lidt vildt udlykket. Chris, jeg har fundet dit bold! Just! Vi er opdateret. Vi har fundet en til kakaomælker. Jeg tror ikke, den her virker, fordi... Ja, vi ses. Vi er opdateret. Vi skal lave en challenge, hvor vi skal lave en trick. Og så skal vi ramme ned i den røde spand dernede, som I kan se. Chris. Så Chris, må vi lige få bolden? Chris. Så skal vi ikke bare fucking komme i gang? Når jeg starter, så kommer Elie, og så kommer Chris. Så. Og ja, vi skipper når bolden rød. Nej! Okay, jeg får et point. Vi skyder 3 gange hver. Skal vi sige det, dreng? Nu. Ja. Så er det Lies. Vi skal lige skifte vinkel. Nu. Så er det mig, jeg elsker på luret, ja. What the heck? 2 point. Fuck, det er jer, mand! Ej, jeg er jo heller ikke ramt, Christoffer.
Ja, vi har også lige så... Åh, oh, der fik vi det på video, mand. Se, den brune kasse der. hvis man rammer den, så får man 2 point. Så, vi er fucked up. Ja, vi er fucked up, dreng. Vi er fucked up. Destruction! Bum, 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 bum. Elias og mig, vi rammer nu, så er den sådan def. Ja, please lad mig være. Eller hvis han nu rammer den grå, så har han vundet. Det er jo en pludselig. Oh, yes! Yes. Please, hvis han ikke rammer den. Kom, så Kristoff! Er du sikker på det, Krille? Pølse! Yes. Kris! Du har stuet! Nej! Yes. Det er ham, der starter den her gang. Nej! Nej, ikke tag den! Jeg siger. Hvis jeg rammer mig, så er den. Hvilket du ikke gør, Krille. Ja, så skruer han! Yes! Okay, vi skal skynde os lidt, for vi har lige hørt det lige. Så ja. Vi skal bare hurtigt klare det her. Ja. Og nu siger vi bare, nu behøver man ikke lave nogen tricks. Nu er man godt bare. Vi har lige hørt det lyd af. Vi skal virkelig, virkelig skynde os. Vi vil lave citron-challenge, ikke også? Ja! Så, skal jeg starte? Ja. Jeg kan godt have noget. Der er også chilisauce tilbage. Må lige få noget mere. Kan vi så ikke lige så godt bare få overstået chili-challengen nu? Ja, det tænker jeg også. Så chili-challengen kommer måske efter det her klip. Men når der kommer en vagt. Hvilke? Vi har lige været derinde, og han ligger på sådan en madras-ting og sover. Jeg ved ikke, om de gør det hver dag, men...
Ja. Vi opdaterer. Hold, hold, nej. Nu vil jeg så også lige tage noget. Jeg var lige på toilettet, mens de gjorde det. Fuck, jeg hørte noget. Ja, vi opdaterer i hvert fald. Hej. Vi skal have chili-challenge nu. Vi har puttet lidt vand i. Vi har lige hørt vatten køre. Så vi tænkte lige, hvis vi skyndte os, så kunne vi godt nå at lave her. Og vi tager bare en lille bitte slurk af det. Ja, drik ikke det. Jeg har også fået skyldt mig ind i de her drenge. Ja, du har sgu da også taget for meget. Og I kan se, der står ekstremt stærk. Fokuser den. Se jeg nu på det duft. Det dufter ketchup. Ja, for der står faktisk ekstremt stærk. Så tre. Ja. Dufter ketchup. Ja, det er chili ketchup. Ja, det er det. Tre. Så nu kan man købe. Ej, det der chili er muligt lækker bare med bunden. Se, hvor lækker det ser ud. Er jeg klar? Tre, to, en. Okay, jeg er ikke drikker. Challenge accepted. Let's go, please. Challenge accepted. Jeg kan beskrive det, men jeg har bare lyst til at grave på en eller anden måde. Fuck. Okay. Bad boy, bad boy. What you gonna do? Jeg har faktisk noget drik. Men jeg synes du ikke, det er stærkt? Det smager bare godt. Og jeg tog så dobbelt så meget, som de gjorde, så det er derfor, jeg har mere vand i. Okay. Åh, Chris. Okay. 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 Og så tag noget vand. Jamen, han tager jo sin vand i. Maja og Elias, vi har taget to slurke. Prøv du at tage en slurke til. Du mener, jeg har taget tre slurke. Ja, jeg tager ikke. Så går jeg og tager noget vand. Så nu går jeg og tager noget vand. Er det ikke stærkt? Så vil jeg have rigtig andet, tror jeg ikke. Jeg synes slet ikke, det er særligt slemt. Det er kun mærke som det. En som synes, der var slemt, det var meget meget smart. Og husk nu. Ja. Ja. Det du filmer ikke så meget. Så ja. Altså, vi har det lige vist en pitch. Så ja. Så er det det. Mit vi ses. Nej, ja, vi er opdaterer. Vi ses ikke. Fordi jeg kommer 100 meter ringe flere klips, så. Ja, vi ved ikke rigtig, hvad for nogle challenges vi skal lave, men ja. Hold dreng, jeg er altså rimelig træt, jeg går og lægger mig. Ja, ja. Godnat. Sæt musikken på nu! Ah!
Sad på nogle streams på mig. Og vi har, ja. Indtil videre har vi. Ja, vi sad lidt og kiggede, og så gik vi lige ind på vores 19 shop. Abonnenter har så vi fucking 19. Og Mike Chris' og Alfreds kanal. Og så vi skal smage på dem her nu. Kommer du, Elias? Kommer du? Vi tager Mike Chris' og Alfreds kanal. Prøv at se her, det er sådan noget her, Rille. Det er sådan noget her, agtig pomfritter. Ja. Og så er der vi. Og så tager vi tager først en pomfrit. Drenge. Skal vi tage først en pomfrit? Vi skal lige shout out til Lukas Hasen. Nej. Jo, shout-out. Nej, bare kom, vi tager en pomfrit, der er klar 30 sekunder. Shout-out til ham. Jeg skal fandme også have min pomfrit der. Prøv lige. Her er en pomfrit. Jo, kan du jo rent faktisk. Fuck, det smager godt. Fuck, det er bare frøderen, det her. Kan du hente i navnet? Kan du ikke lide? Det smager hurtigt. Jeg synes, det smager fucking godt. Det er sådan, ligesom man propper op i... Ja, det smager legende. Jeg prøver lige at smage det her. Det er bare med koldt. Det er bare med krybte. Det smager bare for meget godt. Men vi opdater. Nej, jeg skal også smage. Vi sidder op i en time og bare sådan stream. Vi skal aldrig lave kravene. Men... Ja. Ej, fuck, jeg er dumt, drenge op på. Vi har lige været nede og kigge, men vagtmanden sover. Så, ja. Vi opdaterer. Fuck, det smager brugeren. Ses. Der er en vagt. Der er en vagt. Jeg knipper din mor. Elias, vi filmer. Der er synes, en vagt dernede. Han er lige i håndtaget. Han er lige gået rundt ud. Så vi kan se, hans bil holder. Lidia. Nej, undskyld. Min finger. Og kom op. Undskyld, fordi vi lige kommer, fordi vi koncentrerer os rigtig meget. Prøv at se, hans bil er lige der. Drenge, hans bil er lige der. Lige der. Så der kommer lige en vagt. Det er virkelig lidt med øjeren. Run. Jeg tror fandme ikke, vi klarer den her challenge. Jeg tror ikke. Krigo, prøv lige at komme. Nej. Ligger stadig en vagt eller en, der sover? Ja. Gør der. Skal prøve? Nu er vi i gang med at se, om den her vagt, der stadig sover inden. Der vil i hvert fald lige komme en ny vagt. Undskyld mig lige, der er lidt vagt. Fuck, han vågnede. Løb. Ej, han kommer. Hvad laver I, drenge? Nej, Chris, fuck den bold. Klokken, hvad er det? Og klokken, den er
Den er 1 minut over 10. Og vi har ramt de 20 subscribers. Det gider jeg, hvis den gider fokusere. Okay. Den gider ikke fokusere, men vi har i hvert fald ramt de 20 sub. Jeg ved ikke, om vi kan se det der. Jeg prøver lige at lidt skævt. Ja. Der. Jo, nu kan jeg. Vi har i hvert fald ramt de 20 subs. Så det er fedt. Der. Vi kan se det. Ja. Vi opdaterer. Videoen har været lidt lang, men jeg håber, at der står en vagt. Kan I se ham? Der er en vagt. Holy shit. Altså, vi opdaterer senere. Vi har bare siddet og... Prøv at se mig. Prøv at se mig. Victor, vil du være med på YouTube? Så vil du være på YouTube? Ja. Yeah. Shout out til Victor. Scoot. Scoot, okay. Og nu vil vi lige opdatere, og klokken er 3 minutter over midnat, og det er faktisk den 5. februar. Jeg skal sige 2016, men vi er gået i 17. Ja, så det er godt. Det er lidt dårligt. Og Elias, han er også med. Åh, shit! Altid. Så ja, han er også glad i dag. Men så ses vi. Morgen. I det næste klip, eller... Ja, vi opdaterer. Okay, vi vil lige have en meddelelse. Christoffer, han valgte at quitte, så... Der er kun mig og Elias tilbage. Og kameramænd. Ja. Og så, ja. Vi er klar. Vi er klar i hvert fald. Så vi vil lægge os til at sove. Ja, fordi Christian har det lidt dårligt. Så han tager toget hjem. Så vi ses. Hej, hej. Toget, han blev sgu. Eller, vi updater. Hej, vel lige. Klokken. Ja, det... det er min afgangskode, det skal I så ikke se. Ja. Klokken. Han har lige taget toget hjem, Christoffer. Det står så om. Vi ses. Vi lister op. Godmorgen. Vi lige stået op. Og nu skal vi skynde os og pakke sammen. Det kan jeg ikke nå. Ja, de kommer her klokken... Ja, de kommer her klokken 12. Det er fedt. Klokken, den er... Og de kommer klokken 12. Så vi skal skynde os lige nu. Nu har vi simpelthen gennemført 24-time challenge. Der skete ikke særlig meget, vi bare sad og gamede lidt, og så... Ja, så når vi ikke filmer lidt mere. Men vi er i hvert fald slutte videoen af nu. Du skal subscribe, like, abonnere, hvis du allerede har gjort det. Og så skal du tage idéer nede i kommentaren til vores næste video, så der er ikke andet end at sige, inden vi ruller. Ikke også? Jo.